Det skal vi for at samle penge ind til prostatacancerforskning. Løbet her bliver kørt i 500 storbyer verden over på den her dato. Ikke så skide meget opmærksomhed. Det drukner lidt i støt brysterne og alt muligt andet kræft, som jo også er vigtigt. Men det er, for mænd er det jo den kræftsygdom, der rammer hyppigst. Der er 1100, der dør i Danmark om året af prostatakræft. Og hvorfor lige motorcykler, og hvorfor lige gentleman outfit? Jamen det stammer egentlig lidt fra det oprindelige løb i Australien i 2012, som egentlig bare startede med, der var nogle gutter, der klædte sig pænt på og kørte en tur på deres motorcykel. De fik så rigtig meget opmærksomhed og besluttede sig for at bruge det til noget. Og der faldt det så lige for, fordi der vist nok var en af arrangørernes far, der lige var død af prostatakræft.